The story of my life! Det er jo ikke sjovt. Nej, jeg skal ikke trykke på space. Sådan her. Ej, okay. Det vil jeg blive pinligt, det her. Det ser hun også. Nej. Nu skal jeg ikke. Ej, det er dumt, det her. Nej, jeg bliver ved. Hvorfor bliver jeg ved? Okay, så, hvem er den her? Ej, hvor er det dumt, mand. Altså, det lagger helt vildt. Det er derfor. Så. Oh, ja. Og så... Nej! Yes! Nej, jeg gider ikke mere.